Anna David, velkommen til Færøerne, og tak for en god koncert. Tusind tak. Det har været rigtig fedt at være. Hvornår kom du til Færøerne? Jamen i dag. Jeg kom, jeg tror vi er kommet for 4 timer siden eller sådan. Og var det en god tur fra Danmark til Færøerne? Ja, jeg er meget flyskræk, men jeg havde fået at vide, at jeg var blevet advaret, at det skulle være så meget. Men det var helt fantastisk, meget stille og roligt, og så jeg var ikke sådan så skrækslagen, som jeg plejer at være. Du var meget glad for din fjerborgerlige for en scene. Var det godt? Mine fans der? Ja, publikum var, altså det er det vildeste, jeg har oplevet. Jeg har aldrig nogensinde haft et bedre publikum. Det må jeg sige. Stor respekt til Færøerne. Og kan vi se dig på Færøerne igen en gang? Det håber jeg. Jeg håber, at jeg bliver inviteret herhen igen. Og hvad er den største forskel på at spille på Færøerne og så i Danmark eller andre steder? Jamen for det første, så regner det helt sindssygt, og alligevel så er der så mange mennesker. I København var folk gået hjem, fordi de gider ikke regne mere. Og for det andet, så var de bare på. Og fik en til at føle sig rigtig godt tilpas op på scenen, så man kunne trykke den af og have det sjovt.